er den Camino de Santiago meget kendt i Danmark? Interesserer sig danskerne for det? Ja, mere og mere. Altså, det er jeg tænker, vi er sådan cirka 10 år bagud i forhold til de omgivende lande. Da jeg vandrede første gang i 99, og som ligesom opdagede Caminoen, der gik min norske kollega, som er pilgrimspræst på Dovrefjeld, Hans Jakob Dahl, han gik tværs over Spanien, fordi han lige var blevet ansat som pilgrimspræst på Dovrefjeld. Og der vidste jeg ingenting om det på det tidspunkt, udover at jeg synes, det var interessant. Så vi er 10 år bagefter i Danmark. Hærvejen er jo den mest kendte pilgrimsvej i Danmark, og den er blevet vældig populær nu, mere og mere, fordi Andreas Blinkenberg har oprettet herberger langs Hærvejen, sådan at det nu er muligt at få et overnatningssted på samme måde, som det er i Spanien. Så efter at han har gjort det, vokser interessen langsomt. Jeg vandrede her i sommer med en gruppe på 20 af Hærvejen fra Viborg til grænsen. Og der var næsten stemningen som på herbergerne i Spanien. Der var fuldt booket op på herbergerne. Ja, det var det faktisk. Rigtig spændende. Så du organiserer pilgrimsvandring for danskerne. Med hvilken motivation deltager danskerne? Hvorfor deltager de? Jeg tror, der er flere lag i det. Ja. Det første, tror jeg, og det vigtigste er, at vi savner åndehuller i vores samfund. Pauser fra det der hektiske, stressede dagligliv, vi lever. Ja. Så en pilgrimsvandring er sådan et åndehul, hvor jeg ikke skal andet end hver dag vandre til det næste overnatningssted. Det tror jeg er meget betydningsfuldt. Så det er en længsel efter åndehuller, og så er der også en eller anden længsel efter spiritualitet, altså at få kontakt med den åndelige side i mig selv. Og den tror jeg er meget broget, altså meget forskelligt artet. Men jeg synes, det siger meget, at mennesker er begyndt at gå igen til gamle kristne helligsteder. Og så lægger man mange forskellige ting ind i vandringen af religiøs art, men det er en spirituel søgen. Ja. Du har talt om kommunikation imellem pilgrimer, de taler. Hvor vigtige er samtaler og dialoger længs vejen? Hvor vigtig den er? Ja. Er det vigtigt for den danske samfund? Jamen det har meget større betydning, end jeg tror, man sådan lige kan sige, det her betyder det. Men pilgrimsvandringen er jo en fantastisk mulighed for mødet med det andet menneske og for dialog på tværs af grænser og forskelligheder. Jeg har tit tænkt, at det var oplagt, at man vandrede sammen, for eksempel i religionsdialogen, altså at man mødtes der og gik sammen nogle dage. For når man vandrer sammen, taler man så godt sammen, så enkelt er det. Så vejen er en plads for kommunikation? Ja, meget stærk. Og mødet med det andet menneske. Ja. Har du bemærket den sproglige mangfoldighed imellem pilgrimer? Hvordan var det? I Spanien? Ja, i Spanien. Ja. Jamen det var jo meget specielt, fordi der opstod 2 grupper, den engelsktalende og den fransk-spansktalende. Og det var faktisk svært at komme i kontakt på tværs af de her sproglige forskelle. Det gjorde man så alligevel, men det var meget let at gå for mig sammen med de engelsktalende. Og kontakten til de spansktalende var vanskelig. Ja. Og måske, hvis jeg havde gået der sammen med en spansktalende, så havde vi fundet ud af at kommunikere. Men fordi der var grupper, du ved, hvor man ligesom kunne gå ind i en gruppe, og her taler de mit sprog, så opstod der den der vanskelighed ved at få en tæt kontakt til
til anderledestalende, tænker jeg. Er der forskelle mellem vandring i Danmark og vandring pilgrim i Spanien? Er der andet? Jeg tror, at den største forskel er, at kendskabet til Caminoen er så udbredt. Altså jeg mødte jo allerede 99 mennesker fra hele verden. Japan, USA, hele verden var repræsenteret på Caminoen allerede der i 99. Mens pilgrimsvandring i Danmark, som jeg sagde før, vi er 10 år bagud, eller måske 20 år bagud i virkeligheden, at den er ikke så udbredt endnu. Men jeg er helt sikker på, at det kommer. Sidste sommer havde jeg en vandring igennem Norge, fra Dovrefjell til Trondheim. Og der var der en tysk journalist med, som lavede en udsendelse om pilgrimsvandringen fra Oslo til Trondheim. Og mine kollegaer på Dovrefjell har nu fået i løbet af de sidste måneder 300-400 mails fra tyskere, der har set den her udsendelse, at man gerne vil vandre i Norge. Så sådan eksplosivt er det altså. Når man hører om det, så vil man gerne prøve.